Agnes Marie Frey blev erklæret kronisk psykisk syg med diagnosen paranoid skizofreni. Ingen spurgte, hvad hun reagerede på i sit liv. Jeg var bare syg. Anders Sørensen ser som psykolog og forsker igen og igen, hvordan vi stirrer blinde på symptomer og diagnoser, og mister blikket for, hvad symptomerne er reaktioner på. I dag har Agnes kæmpet sig ud af både sin psykiske lidelse og ud af det system, der skulle have hjulpet hende, men som blev en del af problemet. Og jeg er godt på vej ud af den antipsykotiske medicin, som jeg fik at vide ikke ville være svær at stoppe. Men det var den. En gang talte vi om det her. Det var en del af den offentlige debat. Men hvor blev mental sundhed, mistrivsel og psykiatri af? Emnerne fylder næsten ingenting i valgkampen. Så i morgen holder vi vores eget arrangement. Agnes fortæller om sin vej ind i og ud af lidelsen, medicinen og psykiatrien. Anders fortæller om den traumeinformerede tilgang, som kunne have sparet mig 10 år i systemet, hvis nogen havde spurgt, hvad der skete med dig, i stedet for, hvad der er galt med dig. En aften, hvor indefra perspektivet møder forskningen i spørgsmålet, er det psykisk sygdom eller psykisk lidelse? Og hvis ikke det er sygdommen, hvad er det så?